Det er noget, han kan. Er I klar? Det er for helvede. Få den arm væk. Åh nej. Åh nej. Og nu ser det på mig. Nej. Ja, jeg kunne faktisk godt. Nu sker det. Jeg fik et chok. Alle var stille. Kom så. Det er lige mit naturlige, der er brudt. Det er da godt. Jeg tror ikke, det kommer til at springe. Nej, det kommer ikke til at springe. Det var så derfor, vi har lavet det der. Ja, det kan man faktisk godt se, hvordan de fylder ned i dem her fra. Nogle meget dårlige bygningshus. Skal vi lige fortælle, hvad det er? Forklar lige, hvad det er, I vil sige med det der. Vi vil vise, hvor mange rystelser der kan komme. Ja, Og så vil vi prøve at se, om vi kunne få det op og gøre sådan. ja. Så gjorde han det. Så hold lige skålen lige under, hvis vi skal prøve at have det op, ikke? Ellers kan det bare være sådan lyd over det. Der er jord på den. Det kommer lige på gulvet, det der. Jeg skal spise det. Helvede, Margaret. Ja, det var det. Det var det. Hvad? Det var en godt stå. Hvordan fanden ville du have, vi skulle gøre det? Ja, ryste den. Der tager over. Det klapper. Se, hvis vi lige skubber dem sammen igen. Så prøv lige at hoppe ned alle sammen fra bordet. Så skal jeg lige vise jer noget. Så, nu er jeg hoppet Jose, jeg vil lige flytte dig. ned fra bordet. Jeg kan ikke få Jose. Du skal ned på bordet. Se, Gustav? så kommer Har Gustav fået bad her i dag? Pauline, du viste det meget stille, ikke også? Men faktisk så er det sådan her, prøv at kigge. Så kommer jordskælv sådan, at det ryster sådan her, ligesom det vi har set på nogle af filmene, ikke også? Hvor husene falder. Og så kan der komme sådan en revne bagefter, ikke også? Ja. God illustration. Vi skal lave Richterskala 10. Ja. Det bliver lidt svært. Det var faktisk det, vi så. Jeg kan godt gøre det. Ja. Godt, gruppe 5. Værsgo at rydde op. Vi mødes op i klassen igen. Jeg kan se, det er dit Lego-mons. Jeg også lige klapper jer. Ja. Så har jeg krosser. Du klapper af, når du kommer op. Den har jeg også.